med det næste minuts tid og blive præsenteret for en tight, der er en af vores allerbedst sælgende tights nogensinde. Fusion C3, det er fusionslinje af tights, som har fuld fokus på komfort og for at gøre løbeoplevelsen helt perfekt. C3 Long hedder modellen her, som er en af vores allerbedst sælgende tights nogensinde. Modellen er så populær, fordi at den har en helt ekstremt god pasform. Og det skyldes det kompressormateriale, som Fusion bruger, som de har brugt over 15 år på at udvikle. Det er ekstremt elastisk og giver en rigtig god pasform. Sædetransporten er helt i top, og så har den nogle rigtig fine detaljer, som f.eks. fleksible lommer på hvert lår til geler, mobiltelefon eller andet. En fleksibel lomme på bagsiden, og så er der ikke nogen lynlås i benene, som der kan genere eller give kuldebrugere. Modellen her fås også i en hot udgave, som er ekstra opkradset på indersiden og let vindtæt på ydersiden. To rigtig gode produkter til det kommende efterår. Kig ned, prøv dem, men pas på, det kan være, at du får dem af igen.